Velkommen. Dette er vores 5. afsnit af vores podcast, Krystaller og Kosmos. Denne gang vil vi snakke om ametysten. Og mit navn det er Dorte Kopborg-Wrønding, og min skønne medvært er Anne Finderup. Og vi har glædet os til denne lille krystal. Altså, hvem glæder sig ikke til alt, hvad der har med ametyst at gøre? Ja. Det er en af dem, man altid starter med. Ikke? Jo, det er det. Det er en af dem, der tiltrækker folk til krystallerne. Ja. Vi sagde det samme, da vi havde at gøre med bjergkrystaller at gøre, ikke? Men det er virkelig rigtigt. Det gælder for den begge to. Ametyst, den drager folk. Ja, det gør den. Det gør den. Altså, vi har de der 3 begyndere, som jeg snakker lidt om, når jeg har folk hen ved mig. Det er bjergkrystallen, ametysten og rosakvartsen. Ja. Altså, dem kan du ikke undgå at starte ud med i din samling. Nej, det er altså dem, der kalder højst tit og ofte. Ja, det i er hvert fald, ikke? Altså, det er virkelig. Men hvis vi lige kigger på ametysten. Ja, lad os det. Altså, den kan jo spores tilbage til, jeg har fundet, at reference 25.000 før Kristus. Ja, det har jeg også, men jeg har kun kunne finde 2 kilder, der satte den helt tilbage dertil. Ja. Men det er også fuldstændig ligegyldigt, om det er 15 eller 20 eller 25.000. Det er i hvert fald en, der er blevet brugt langt tilbage. Ja, det er det. I menneskehedens historie. Ja. Egypter og romer og sumerer. Ja, virkelig. Og i gamle dage var den jo anset som en af hovedædelstenene, på linje med rubin og smaragd, safir og diamant. Ja, det var den. Men det er jo siliciumoxid, på samme måde som bjergkrystallen er siliciumoxid. Ja. Og forskellen ligger jo i farven, og farven ligger i sporstofferne. Ja. Vi er tilbage ved sammensætningerne. Ja, det er vi. Det, der giver ametysten sin farve, er dels de her sporstoffer, der er nogle små mængder jern og mangan i. Ja. Og så skyldes farven også, at den er blevet udsat for noget gammabestråling. Ja, det har jeg også læst. Yes. Jamen, det er godt, vi er enige. Men jeg synes, det er ret vigtigt også at få med, at det ikke bare er én ting. Det er faktisk sådan en lidt kompliceret proces. Ikke? Jo, det er det. Ja. Men du kan finde den, jamen selv på Bornholm kan du være heldig at finde den. Ja, men altså, den er jo simpelthen, den er over hele verden. Det er den. Jeg har historier fra Sibirien til Brasilien, regnskove, så den findes over hele kloden. Det gør den. Alle de steder, hvor der har været, kan man sige, varme gennembrud fra jordens indre, typisk vulkaner jo, ikke også? Og især, hvor der har opstået gaslommer i forbindelse med vulkansk aktivitet. Og det er jo nok fordi, at der vil der være fanget også de her radioaktive stoffer, som giver bestrålingen. Ja, lige præcis. Ja. Men du har ret i, at der er rigtig mange historier om den igennem tiderne, ikke? Fordi at den har været en del af vores, kan man sige, verden, vores... vi har brugt, den er blevet brugt som smykker, den er blevet brugt som amuletter, den er blevet brugt som statussymbol. Drikkeglas. Ja. Det kommer vi lige lidt ind på. Jeg prøver lige at fortælle historien om den. Jamen, ametysten er jo kendt som en ædruelighedssten også. Ja. Sådan at hvis det er, at man har ametyst på sig, så bliver man ikke beruset. Ja. Og i gamle dage, der lavede de glas af ametyst. Og det vil så sige, at den, der sad og drak ametysten, kunne egentlig se ud, ligesom om den drak rødvin, selvom det var mest vand. Fordi ametysten gav farven af rødvin. Så dem, der drak af ametystbærene, de kunne holde sig ædruelige længere end de andre. Ja. Og det er nok også der, den historie om Dionysos, der fik en ametyst forærende fra sin bedstemor, den stammer fra. Fordi
det var netop for, at den skulle forhindre, at man går fra forstanden på grund af alkohol. Ikke? Ja. Ja. Nu nævner du lige Dionysos. Ja. Egentlig også bliver jo også kaldt Bacchus. Ja, det er græsk-romersk mytologi. Ja. Og der er vi kom til at finde ud af, at det nok er lidt mere en vandrehistorie, end det er græsk mytologi. Ja. Den her med, at han var i dårligt humør en dag, og besluttede sig til, at den næste person, han så, skulle dø. Ja, og det var så en jomfru ved navn Ametyst. Tos, ja. Ja. Men Diana, gudinden Diana, reddede hende ved at lave hende op til kvarts. Ja. Fordi han sendte nogle tigre mod hende, der skulle rive hende i stykker og æde hende. Ja. Han fortrød så, da han så, hvor smuk hun var. Som kvarts. Ja. Ja. Og nogle historier siger, at han kom til at græde af det, og at hans tårer var ametystfarvet, og derfor farvede kvartsen. Andre historier siger, at han hældte det vin, han havde med sig, fordi han var jo vingud, det har han altid med sig, og han hældte ud over hende, og det så farvede kvartsen. Mm. Så det er lidt forskelligt, men efter hvad jeg har kunne se, så er det faktisk en historie, der er blevet lavet af nogle europæiske digtere i 1800-tallet eller sådan noget, men det er jo en god historie uanset. Det er en god historie uanset, ikke også? Ja. Og farven, farven er jo brugt, og også stenen i øvrigt, mange steder, også inden for, religiøse kredse. Ja, det er den. Altså, som vi var inde på, det er en af de 12 ædelsten fra ypperste præstens brystplade i Det Gamle Testamente. Ja. Og det er jo langt tilbage. Det er langt tilbage. Det var den brystplade, hvor de 12 stammer af Israel var indgraveret. Ja. Den er også kendt som biskoppens sten. Yes. Fordi den symboliserer fromhed, ydmyghed og cølibat. Ja, den der med seksuel afholdenhed, ikke? Så der kommer afholdenhed ind igen. Ja, ikke? Det gør den. Og der er jo lidt en sjov historie. Cupid. Altså Amor. Amor, ja. Sankt Valentin siges at have brugt ametystring udskåret med billedet af Amor, som forbinder stenen med kærlighed og hengivenhed. Og i middelalderens betydning var det jo kysk og ren kærlighed, så derfor afholdenhed. Ja. Men altså den dag i dag, kan man jo se, at biskopper og kardinaler tit har lilla eller rødlilla kapper. Det har de. Jeg har fundet sådan et billede, men det kan man bare finde på internettet, ikke? Og det er jo flot, synes jeg. Ja. Men altså kroner, sceptre, ringe, som du også sagde, ikke? Er den blevet brugt til. Så det er ikke kun inden for religiøse kredse, men også de kongelige. Altså det var sådan ligesom et kongeligt privilegium. Fordi den var så kostbar, så var det kun de kongelige eller de adelige i hvert fald, der havde råd til at have den på. Ja. Så, og vi var også lige inde på, den jo bliver brugt også. Egypterne nævnte vi også. Ja, det gør vi. Eller det, så gør vi det i hvert fald nu. Ja, det gør vi. Altså, de brugte den i smykker og amuletter i grave. Ja, de lavede skarabæer, som de skar ud i ametyst. Ja, som beskyttende. Ja. Den er blandt andet brugt i Tutankhamons dødsmaske. Ja. Og det synes jeg jo er spændende. Ja, det er det. Ja. Altså, de er allerede dengang, ikke også? Men det har vi jo set, når vi har været inde og kigge på krystallerne. De er jo blevet brugt. Ja, det er de. Det er de. Ja. Middelalderens soldater, de bar amuletter i kamp for at forblive klare i hovedet og blive beskyttet. Ja, det er jo netop også en af de egenskaber, der knyttes til den. Det kommer vi også senere ind på igen. Men det er jo spændende, at man allerede dengang har brugt den til det også. Ja. Og en af de ting, jeg synes, der er rigtig fascinerende, det er, at jeg faldt over, at der er nævnt, at Leonardo da Vinci menes at have troet, at ametysten øgede intelligensen og fordrev onde tanker. Ja, og det spiller faktisk også meget godt i tråd med dens egenskaber, som vi vil komme ind på, når vi fortsætter her. Ja, det gør det. Så det undrer mig egentlig ikke så meget, men det er virkelig fascinerende. Og det viser jo bare, hvor fremtrædende den har været i kulturen. Ja. Den er også forbundet med en helgen, der hedder Saint-Germain, som man
forbinder med den violette flamme. Ja. Og den violette flamme var den, som man opfordrede disciple til at rense sig med, for at befri sig fra karmisk bagage, og også for at, som du også nævnte tidligere, beskytte sig mod negative energier. Ja. Og det er jo lidt, i Kina bliver den brugt til at fjerne negativ energi fra rum og fremme harmoni. Ja. Der bliver den brugt i Feng Shui. Ja, det gør den den dag i dag. Ja. Så man også herhjemme jo også. Mm. Ja. Så det er virkelig en meget alsidig sten. Eller krystal. Og kan man sige, fordi det er en kvarts, så kan den jo faktisk også, den har også helt praktiske, lavpraktiske egenskaber og anvendelser. Den kan bruges i kvartsure og mikroprocessorer og optiske instrumenter, linser, filtre, laser og så videre i den teknologiske industri. Så det kan den også. Den har de her piezoelektriske egenskaber. Ja. Ligesom kvartsen også har. Ja, fantastisk. Det er det. Mm. Men hvis vi kigger lidt på, skal vi kigge på farver? Ja, farver kan vi godt. Ja. Altså, vi snakkede lige inden vi startede udsendelsen her, ikke også om, at den har rigtig mange farver også, hvor de fleste af os kender jo den som lilla. Ja, og det er jo lige fra lilla til violet, altså fra lys til mørk, ikke? Jo. Hvor at den mørke, dybe, flotte farve, der typisk forbindes med Uruguay. Ja. Jeg synes også, jeg læste, at Colorado også har nogle miner, hvor den har den helt mørke. Ja. Jeg har i hvert fald nogle lækre nogen med den her de er bitte små i deres spidser. Ja. Og så er de helt mørke. Ja, de er så flotte. Ja, så fine, ja. Men man kan faktisk, der findes faktisk også en pink ametyst. Så findes der den brændt orange, som også hedder brændt citrin. Ja. Den har ikke noget med citrinen at gøre, sådan set, men det kaldes den. Så findes der en grøn variant, som også hedder prasjolit, som jo egentlig heller ikke har så meget med ametyst at gøre. Det er bare sådan en slags kælenavn for den, fordi det også er en kvarts, det er en SiO2, altså det er i familie, ikke også? Ja. Og så faldt vi over den der spirit quartz. Ja, det gør vi også, ja. Kaktus er der også nogen, der kalder den. Og det viser sig jo egentlig, at det er en grundsten, som egentlig kan bestå af ametyst, og så er der små andre sten ovenpå. Ja. Det kan også være røgkvartsen, det kan være citrinen. Vi fandt flere, der nævnte det. Ja. Men ametysten kan fås som spirit quartz. Ja. Ja, det er sjovt, fordi altså, det er jo siliciumoxid alle sammen, ikke? Og så er det så, fordi der er forskellige former for sporstoffer i. Ja. Ikke? Ja. Og så kan de måske også have været udsat for forskellige grader af bestråling. Og alt efter. Der er vi jo lidt tilbage til, ikke også? Altså, vi varmebehandler den jo kunstigt, men naturen har jo også samtidig givet den lidt ekstra varme, ikke også? Ja, det har den, ja. Ja, sort ametyst kan man også finde. Ja. Man skal passe på med den der prasjolit. Jeg har læst mig til og lyttet mig til, at 90% af det, man kan finde, er efterligninger. Ja. Så man skal virkelig passe på, når man køber det. Det er lidt ligesom den grønne månesten, faktisk. Ja. Fordi den er så eftertragtet, jamen, så er der nogen, der prøver på at fække den. Ja. Og det kan man gøre ved varmebehandling. Ja, det kan du. Og det kan man også godt finde, den pink. Inde på Mindat, der er der faktisk et billede af en ametyst, hvor der er 4 felter, og så hver felt har forskellige farver, så hver felt har været udsat for forskellig varmepåvirkning. Og det er jo lidt sjovt, ikke også? Ej, det er dybt fascinerende, det der. Ja, det er det. Og pink kan være opvarmet. Ja. Men den kan altså også være naturligt forekommende. Ja. Der er den så mere sjælden, og der kommer den mest fra Argentina. Okay. Lidt fra Brasilien, men mest fra Argentina. Og igen er det dels bestråling, og dels ved mikroinklusioner. I det her tilfælde af hæmatit. Som giver farvespillet. Farve, ja. Og teknisk set, så er det ikke en sand pink. Så er det en svag lilla. Men det er godt nok svært at se forskel. Ja.
Men den er helt forskellig fra rosekvarts. Og kvarts, der er der jo jern og mangan i, men især har man fundet ud af dumortierit. Men i den pink ametyst, der er det altså hæmatitten. Der gør det? Ja. Så det er, nu nørdede vi lige lidt her. Ja, det gjorde vi lige. Ja, men jeg synes, det er sjovt at lære at dykke ned i sådan noget en gang imellem. Helt enig. Ja, og fra farverne, der kan vi lige hoppe ned og kigge på typer. Ja. Og vi har det, der hedder drusi ametyst, som er de der helt bitte små spidser. Ja. Ametyst sceptre, tror jeg, de fleste har set. Mm-hmm. Tvillingevækst, altså hvor de vokser op sådan ved siden af hinanden, og hvor de hænger sammen. Der, det er altså også mega flot. Ja, de er lækre. Så lækre. Så er der det, der hedder båndametyst, eller chevron ametyst. Ja. Dem er jeg også lidt fascineret af. Ja. Og så er der prismer også. Og man kan altså gå ind på mindat.org og se de her forskellige typer. Ja, og der vil være et link ned i vores tekst til podcasten. Ja, fordi Mindat også er en af vores kilder, ikke? Jo. Så, ja. Og det sørger vi selvfølgelig for, at de er tilgængelige, så man kan gå ind og læse videre. Ja, og nørde lidt mere, hvis man har lyst til det. Ja. Man kan jo ikke, der er garanteret nogen, der bliver fanget. Det håber vi. Ja, det håber vi da. Det er det, der er meningen. Ja. Men så kan vi hoppe videre til egenskaberne. Det er jo her, det rigtig bliver spændende, Dorte. Hvad har vi fundet ud af der? Ja, altså hvis vi starter ovenfra, så chakraaktivering er den rigtig god til åbne kronechakra, der er det tredje øje, men også de eteriske chakra. Ja, og den går faktisk også ud i auraen. Ja, det kan ikke undgås. Det kan ikke undgås, ikke også? Men den er virkelig, den vækker intuition, og den inviterer til indre visdom, når det er, du går ind og bruger den i dit arbejde. Ja, det gør den. Så den bygger bro. Den er faktisk en brobygger. Den siges at slå bro mellem det jordiske og det spirituelle. Ja. Det er en af dens hovedegenskaber. Ja. Så det er virkelig en spirituel krystal. Ja, og den betragtes også som en all-round beskytter. Det gør den. Ja, som giver både fysisk og følelsesmæssig og mental balance. Ja, så er vi tilbage ved Da Vinci. Ja, det er vi nemlig. Ja. Men den er beroligende på den måde, at den faktisk kan gå ind og reducere vrede, voldelig adfærd. Ja. Jamen selv sådan noget som OCD kan den gå ind og dæmpe. Ja. Siges det. Siges det, ja. Ja, vi skal jo huske at sige, at vi giver ikke medicinske råd. Det her, det er egenskaber, spirituelle egenskaber, som man kan gå ind og forstærke de energier, man ønsker. Ja, det er metafysisk. Vi vil aldrig nogensinde opfordre til, at man bruger krystaller på nogen måde, i stedet for medicin, og i stedet for at gå til læge. Nej. Gå nu endelig til din læge. Ja. Spis den medicin, du får udskrevet, så længe du føler dig tryg ved det. Ja. Og så brug dem her som supplement ved siden af. Ja, som et arbejdsredskab til selv at lave noget godt for dig selv. Lige præcis. Ja. Nej, men nøgleord i forhold til ametysten er beskyttelse og renselse. Den er også indre visdom og intuition. Ja, den der guddommelige forbindelse. Ja, altså den der tilstedeværelse, som bringer dig tilbage til et spirituelt centrum. Ja. Og virkelig hjælper dig med at forblive i stedet, i nuet, der hvor du er. Det har jeg også. Jamen, jeg læste et par steder, og det synes jeg var rigtig fascinerende, at den ligesom bringer os tilbage til det blueprint, kan man sige, som var vores oprindelse. Ja. At den, og det er jo også det her med, at den bygger broer mellem det jordiske og det spirituelle, at den ligesom minder os om den tilstand, vi var i, før vi kom herned. Den tilstand af fred, den tilstand i lys, og den tilstand af perfekthed. Ja.
som vi egentlig indeholder, og vi tilsidesætter. Yes, og der åbner den ligesom en kanal for, at man kan bringe de energier ned til sig. Ja. Og ind i sig igen. Det minder mig faktisk om, altså nu er det nogle år siden, jeg har lavet regressionsrejser. Ja. Der har jeg faktisk brugt ametysten til folk, som har fået regressionshypnosen. Ja. Og det er jo det der med at bygge bro. Lige præcis. Hvor den har været brugt som en af redskaberne i arbejdet. Ja. Og det er jo det, altså også meditation. Altså den hjælper jo virkelig med at forbedre din meditation. Ja. Og det er jo det der med at åbne op for din kanal. Ja, den gør det simpelthen nemmere at nå i den der meditative tilstand. Ja. Og kommunikere med de spirituelle riger. Ja, det gør den. Ja. Fordi den har en vibration, der ligesom stimulerer den højere bevidsthed. Men det, der er specielt ved den, det er, at den faktisk også stimulerer hjernefunktioner og kognitive evner. Ja. Og det kan vi jo alle sammen bruge. Det kan vi alle sammen. Ja, altså ja. Der har jeg så noget med, at den hjælper med beslutningstagning, og det er jo uddirigeret derfra, hvor den simpelthen hjælper med at udnytte den indre styrke, som du har. Den indre styrke, der er nødvendig for at træffe valg. Yes. Også overblikket. Ja. Og den hjælper med at frigøre en fra en tilstand, hvor man træffer beslutninger ud fra følelser og emotionelle tilstand, til at man baserer sine handlinger og sine valg på, kan man sige, højere guidning og indsigt. Ja. At man ligesom kan slippe det der ego-baseret, frygt-baseret. Ja. Og det er jo det der, altså det er virkelig en lækker sten. Jeg har en personlig oplevelse med den, hvor jeg mistede min mand i 21, og der har jeg haft ametyst inde ved siden af sengen. Fordi ametysten går også ind og hjælper med at genoprette de ting, der kommer, når du har følelser af sorg og tab. Ja. Og den tristhed, der kommer. Og den minder om, at man ikke skal frygte det ukendte. Den minder mig om, at død skal ses som en overgang til noget andet, til noget smukt. Så det er også en god soveproces, Sten. Det er det helt klart. Så den kan i hvert fald personligt anbefale at bruge den, hvis man står i en tilstand af sorg, netop fordi den går ind og hjælper med de overgange. Ja. Der er den smuk. Ja. Det er den virkelig smuk at arbejde med. Og det alene vil jo gøre den til en meget, meget værdifuld sten, ikke? Men, det er det, ja. Men den kan bare rigtig meget. Den kan rigtig meget. Ja, det kan den. Man siger, at den øger forståelse og indsigt. Og det ligger der jo også i det, du lige fortalte om. Ja, det gør der. Men det gør den ved at skabe sådan en form for boble af klarhed og lys omkring en. Ikke? Ja. Den skaber forbindelsen tilbage, som vi sagde før, til den der oprindelige tilstand af fred. Der var vores virkelighed, både før vi kom ned og mellem livene på jorden, eller andre steder. Andre steder, hvor vi har været. Ja, lige præcis. Ja. Og den holder også, hvis man bruger den til healing, og der er den jo fremragende. Ja, fantastisk. Ja. Der holder den også et rum, kan man sige. Ja. Et healingsrum. Ja. Og så, hvor den hjælper med ligesom at løfte energien, sådan at healingen kan foregå optimalt. Ja. Jeg kunne forestille mig, ligesom jeg bruger den, så bruger du den også i dine krystalhealinger. Det gør jeg, ja helt altså klart. Altså virkelig et lækkert redskab, ikke også, når du arbejder med den type. Altså, det er en af dem, der næsten altid kommer på, når jeg healer. Ja. Det må jeg indrømme. Det er en af dem, jeg bruger rigtig meget, og jeg har også brugt den tit i grids af samme årsag. Ikke? Og hvis man har den på sig, hvis man går rundt med den på sig, altså bruger den som lommesten, eller hvor man nu har den på, så kan den også være med til at holde det her rum af velvære og af balance omkring en. Ja. Når du nu siger, at du har på sig, jeg ved godt, så springer jeg i det. Ja, men det er fint, det må vi gerne. Ja. Altså, så er vi over i lidt i smykkeafdelingen også. Ja, du siger lommesten, ikke også? Altså, hvis det nu er så med bærden som ørering, så er den placeret tæt på hovedet, og så arbejder den med dit tredje øje, dit kronechakra og de højere chakra, som vi har. Hvis du har den rundt om halsen, eller et armbånd, eller en ring, så hjælper den med at bevare den rolige energi,
som du virkelig har brug for. Ja, så vel giver også dig at ro kommunikere den ud. Kommunikere den ud. Fordi det er hjerte, og det er hals, ikke? Det er det. Ja. Ro og beskyttelse. Og Ja. så er vi lidt tilbage til den højre og den venstre arm, alt efter om du er højre eller venstre arm. Det er ikke også for den højre. Det er din handling. Du bringer ro ud i verden. Og din modtagende arm, der får du ro ind, fordi den går ind og beskytter dig. Ja, og der tænker jeg på, at den jo også har været brugt som manchetknapper. Ja, det har den. Ikke? Ja. Og det er jo igen det her med det handlende. Det er det. Ikke? For de sidder jo ude ved hænderne. Lige ude ved hænderne, ja. Og det giver jo rigtig god mening. Ja, det gør det helt sikkert. Så hvorfor er det kun mænd, der går med manchetknapper, tænker jeg? Det er da egentlig lidt vi har jo ikke de der kofs nede. Det har vi ikke, nej. Og man skal passe på, hvis jeg fik lavet en slipsenål i tidernes morgen, men dameskjorter og knappet omvendt, og jeg fik graveret et D ind, så den vendte på hovedet. Nej, for søren. Det var et sidespring. Ja, okay. Manchetknapper, Ja, og slipsenåle og bæltespænder, og altså... Ja, den kan virkelig bruges, og det der med at få den på kroppen, er altså guld værd. Ja, det er det. Ja. Den, sådan, nu, man kan ikke sige medicinsk, vel, men i forhold til fysisk sygdom og fysiske symptomer, der siges den jo faktisk også, og det har nok noget at gøre med, at den bringer den her ro, at den er rigtig god til søvnløshed, og den er god til migræner og hovedpine. Ja. Og der har jeg set flere. Jeg har set nogen, der skriver, at man skal lægge den på hovedet. Jeg har set nogen, der skriver, at man skal lægge den under tungen. Det vil jeg personligt være sådan en lille smule tøvende med. Der skal man virkelig stole på, at der ikke er andre sporstoffer i den, ikke også? Så jeg tænker bare, det man har den på sig, tænker jeg nok er rigtig fint. Er rigtig fint, ja. Jeg tænker, jeg vil ikke personligt tage den ind i munden. Nej, det vil jeg heller ikke. Så skal det være nogle af dem, hvor man ved, man kan også lave krystalvand af dem, men så er det fordi, de er rene. Ja, og der kan man jo lige så godt lave det med indirekte metode, ikke? Og som er lige så godt energetisk. Ja. Og så har man ikke alle de risici. Nej. Altså nu nævnte jeg jo, at jeg havde den i min soveværelse tidligere, ikke også? Det har jeg også. Nu har den jo en fin farve, så jeg bruger den rent faktisk med lavendel. Ja. Når jeg skal sove. Yes. Ametysten og så et par dråber af lavendelolie, ikke også? Til at bringe den her ro ind i soverummet. Ja, det giver bare... Så falder man bare ned. Det gør man. Ja, det gør man. Så det er virkelig det der med... Nævnte du ikke også under puden? Nej, det fik jeg ikke sagt, men det er da oplagt, Ja, fordi det siges, at de vibrationer, som den så bringer til dig, det lindrer angst og fremmer søvn. Okay. Ja, så det er jo også en del af det der, ikke også? Beskyttelse igen. Jamen, det er det. Ja. Det er det nemlig. Men jeg har også set, at den sikrer, at krop, sind og sjæl forbliver renset og afgiftet. Ja, og lige præcis afgiftning er et nøgleord. Ja, det er det. Så er vi ved ædruelighedsprincippet, og vi er ved... Men det er altså ikke noget, der kun er dukket op her under New Age, han har sagt. Det er altså noget, der har været brugt igennem århundreder ametysten som afgiftende. Og det er både af indfødte amerikanere, altså, altså det er ikke kun én kultur, det er mange kulturer, af hinanden uafhængige kulturer, der har brugt den på den måde. Ja, det er det. Hvis man kæmper med afhængighed, og det kan være alt fra alkohol til stoffer og spil og overspisning og hvad ved jeg, ikke? Så alt det, du ikke kan styre faktisk, ikke også, hvor du får en eller anden craving. Yes. Ja. Og der kan man nemlig bære den på sig, eller man kan drikke vand infuseret med dens energi. Og en af de måder, den virker på, er jo, at den hjælper med at ilte blodet og udskille affaldsstoffer. Ja. Og der har jeg så også set, at der virker den specielt godt, hvis man kombinerer den med hæmatit. Ja. Og det giver jo rigtig god mening på grund af jernindholdet, ikke? Jo, det gør det. Så, men jeg tror også, heliotropen, som også er blodstent, vil gå ind og give det samme, ikke også? Fordi den har en rensen natur i forhold til blodet også, siges det. Ja. Der er flere, der har højt jernindhold, og de to vil jeg da være oplagt. Ja, det vil det. Ja. Men
Den siges også at balancere hormoner og stofskifte, fordi den er forbundet med sund cellegenerering. Og fremme hormonbalancen har jeg læst nogle steder, men så er vi igen over i hearsays og ikke medicinsk råd. Nej, overhovedet ikke. Det er, hvad de siges energierne bringer dig. Ja. Det gælder jo alt det, vi siger. Og det her med, som vi også sagde før, at vi vil ikke erstatte lægelig eller medicinsk behandling på nogen måde. Altså, det vil vi lige sætte en fed streg under, ikke? Jo. Det er kun som supplement, det er som metafysisk. Ja, det er det. Det er energetisk, vi taler om her. Ikke? Ja. Noget, jeg ikke lige fik sagt, men som jeg kommer til at tænke på, at der kunne være spændende, og det ligger godt i tråd med det, vi også har sagt før, det her med, at ametysten hjælper os med at tage ansvar for vores eget velbefindende. Og det gør den igen ved, at den minder os om vores rolle som medskabere af vores verden, af universet. Ja, den hjælper os med at tage den ansvar og se os selv som værende en del af det. Ja, og som værende den del, der manifesterer alt andet omkring os. Ja. Som du sagde før, og tidligere, ikke? Det her med, at den danner bro tilbage til det oprindelige. Til det oprindelige. Ja, det gør den. Ja. Og hvor vi er medskabere, ikke? Og det er vi altså også her, og det minder den os om, så derfor. Så er der nogen, der skelner mellem lys ametyst og mørk ametyst. Ja. Hvor den lyse, og der er nøgleordene logik, beslutning, meditation, især skulle forbedre søvn og bringe styrke og indsigt og være god ved mave-tarmproblemer og afstressning. Ja. Mens at den mørke, hvor kodeordene er meditation, livsændring og harmoni, skulle skabe god forbindelse mellem de forskellige verdener og rense auraen og skabe harmoni mellem mennesker og dyr. Den var interessant også. Ja, det er den. Virker febernedsættende og afhjælper migræne. De har også masser af fælles, altså overlappende områder. Det har de. Ikke? Altså, hvor meget man så lige lægger i det, og der er jo også mellemfarver og så videre. Ikke? Men det er bare, jeg synes, det var værd at nævne, at de kan have lidt forskellige egenskaber, også inden for deres spektrum, og der er det jo vigtigt at gøre, som vi også har sagt igennem alle de andre afsnit. Intuition. Ja. Det er mavefornemmelsen, der er de bedste kompas. Ja, det er det. Og gå med den. Ja. Hvis den føles rigtig, og den føles, som den kan give dig noget, så er det en sten for dig. Det er jo det. Ja. Hvad harmonerer ametysten med? Ja, vi har snakket om chakraer. Det har vi, ja. Hvor det er jo det, specielt de øvre chakraer. Ja. Og der tænker jeg jo så, at den vil være god at sætte sammen med hjertesten. Den vil være god at sætte sammen med sten, der giver jordforbindelse. Ja, det vil den. For at skabe flowet hele vejen igennem, ikke? Ja. Altså, der er nogen, der synes, at min to-go for jordforbindelsen, det er altså turmalinen. Ja, men den er også fantastisk. Ja. Den har jeg ofte, hvis jeg laver grids med ametyst. Ja. Så bruger jeg turmalinen til jordforbindelsen. Ja. Fordi jeg elsker den sten. Ja, men du taler om den sorte turmalin. Ja, det gør jeg. Jeg taler om den sorte turmalin. Ja. Og den er jo også oplagt. Ja. Onyx og obsidian er også muligheder af, men turmalinen kan bare noget specielt. For mig kan den noget specielt, også når jeg arbejder. Ja. Det er helt sikkert. Så nævnte vi jo tidligere hematit også, og blodstenen heliotropen også. Heliotropen, ja. Men det er jo bare et par eksempler. Ja, altså, det er det. Det kommer jo an på, hvad man laver med den. Hvordan arbejder man med den, ikke? Og hvad ønsker du at få energetisk ud af det arbejde? Lige præcis. Og igen, brug din intuition, når du kombinerer. Ja. Der er ikke nogen sten, jeg vil sige, du ikke kan kombinere den med. Nej, jeg kan heller ikke se, at der er nogen, som vil falde helt ved siden af. Nej vel? Nej. Fordi den er så åbne, den er beskyttende, den bringer rensende energi ind, altså så, ja.
Og den er så bred i sit spekter også. Ja. Så om du vil give den et boost med noget bjergkrystal, om du vil trække de healende egenskaber frem, og give blodgennemstrømningsgreb, flow i kroppen, med hematit, med turmalin, eller eventuelt med Golden Healer. Ja, Golden Healeren var også lige inde og vende her. Yes, ja. Det er jo også en af dem, jeg bruger rigtig meget. Ja, også her. Ja. Brug din intuition igen. Ja. Det er typisk den, der ved bedst. Ja, det er det. Det er det. Lyt til dig selv. Ja. Vi skal lige nævne grids. Ja, vi nævnte at jeg brugte turmalin i mit grids. Og og det er jo, som du siger, for at skabe balance mellem det øvre og det nedre, ikke? Ja, det er det. Altså, jeg bruger den også i grids, når det er, at jeg mediterer. Ja. Og der bruger jeg bjergkrystal, jeg bruger ametyst, og jeg bruger turmalin. Men det er fordi, jeg gerne vil ind og kanalisere nogle af de energier og noget af den visdom, jeg gerne vil have ned. Ja. Så jeg bruger den, hvis det er, at jeg vil kanalisere nogle beskeder, som jeg sagde, ikke også? Så jeg bruger ametystens energi, og når jeg starter, så minder jeg mit aura felt om at acceptere kærligheden omkring mig. Og det er så vigtigt. Ja, altså det er, når jeg arbejder med den sten, så føler jeg virkelig varme og taknemmelighed, der kommer. Ja, men det er vigtigt, som du siger, at man bruger intentionen til at sende kærlighed ind i gridet. Ja, det er det. Ja. Fordi det løfter bare energien. Helt vildt. Ja. Og man kan jo lægge grids for mange ting, og ametysten er oplagt at bruge, når det har at gøre med healing, når det har at gøre med rensning, når det har at gøre med løft af energi, når det har at gøre med at skabe ro, og når det har at gøre med at beskytte og skabe et safe room. Alle de her ting, der er ametysten oplagt. Ja. Og jamen, der kan jo være masser af andre intentioner. Men husk, at det er... Husk kærligheden. Husk kærligheden, ja. Husk hjertet. Så går man aldrig fejl. Det gør man ikke. Altså har du hjertet med i det, du laver, ikke også, så er du godt kørende. Ja, det er du. Ja. Det er jo da en fin udgangsbøn, er det? Jo, det synes jeg også. Og vi håber, I har hygget jer og følt, at I har fået noget med i den her podcast om ametysten. Og næste gang... Ja, det er spændende. Det er spændende. Vi har ikke helt bestemt os endnu, så det bliver dagens overraskelse. Ja, men det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Love. Ja, det kan vi. Ja, det kan vi love. Vi tager igen fat i en krystal, og så håber vi, at I synes, den er lige så spændende som os. Ja. Så... Det kunne være agaten. Det kunne det. Ja. Men det er jo... Agaten kræver jo... Der er så mange variationer. Ja, men det er der. Ja. Det kunne også være turmalinen, faktisk. Ja. Ja, altså den stemmer jeg nok lidt for. Det tror jeg. Ja. Det tror jeg. Ja. Den er nævnt et par gange. Lad os se på det. Det bliver godt i hvert fald. Det bliver rigtig godt. Så vi siger tak for den her gang. Så, tak for, at I lyttede med. Ja, og vi håber, at vi høres ved en anden gang. Vi ses. Hej.